I forbindelse med vintereftersyn kontrollerer vi fingre, knivblade og kniv, om det er i orden, at de er skarpe, samt at tilholderne er korrekt tilspændt. Vi kontrollerer også, at bundskinner og de bageste kravskraber er korrekt justeret mod trommen, samt pigge og styr, de er i orden. Vi kontrollerer medbringere, at de ikke er bukket, at samlinger i kæde, de er i orden, samt lasker på indføring kæde, de ikke er ved at falde af. Justering af kædestramhæng. Vi kontrollerer broafstand, at det er i orden. Kalibrering, justering af solåbning, snitterknive, om det er i orden, samt at vi smører alle kæder og alle smørnæbler. Det er jo vigtigt at få lavet eftersyn på sin majtasker, fordi at de der dage om sommeren, når man skal i gang med at høste og vejret, det er godt, så er det vigtigt, at majtaskeren den fungerer 100% optimalt.